Hjælp. Jo, hello guys and girls, det er Sirk og Poxy her. Det er Poxy. Halløj. Det er Poxy. Endnu en gang tilbage med noget ark, sådan set. Jeg har ikke, jeg tror ikke, jeg har lavet ark i 9-10 måneder eller sådan noget. Så husk at sætte kryds i kalenderen, og fordi det her det er noget helt, helt særligt. Udover at jeg har Foxy med. Yeah. Foxy, han har tænkt sig til mere end Dodo den her gang. Ja, ja. Ja, vi arbejder på det. I må rigtig gerne hjælpe. For jeg fatter ikke ark overhovedet, og det kan Sirk skrive under på. Du har aldrig sådan fattet noget af ark. Jeg har aldrig fattet det generelt, så ved du hvad? Hjælp. Altså, du har det med ark, ligesom jeg har det med Minecraft generelt. Ja, det kan godt være. Ja, lige præcis. Men basically, sådan en kort fortælle, så er vi på Valguero-mappet, som er et officielt map nu. Det var det ikke dengang, at jeg sådan set rigtig spillede ark, kan man sige. Så det er en ny ting. Og vi spiller en modpack, jeg har valgt at kalde for Mega Eternal Fear. Okay. Og så tænker jeg, Foxy, det ved jeg lige præcis, hvad er. Så det ved jeg, hvad han snakker om. Men, jeg synes alligevel, du skal forklare det til dem, der ikke ved, hvad det er. Okay. Ja, det gør jeg så. Ja. Det er Eternal, som er core modet. Det har jeg lagt sammen med Primal Fear. Og bare sådan lige for at gøre det så lidt sjovt, så har jeg taget alle versioner af Primal Fear, der findes. Plus alt, hvad der hedder Eternal, sådan set. Det vil sige, at vi har Elementals, vi har alle de forskellige DLC'er, vi har masser af gode ting at sige. Så basically, alt hvad der er dinosaur, de forsøger sådan, at de slår os ihjel. Så, ja. lige hvad Poxy Cat har brug for. Lige præcis. Altså, du kan ikke finde ud af vanilla, så nu prøver vi noget, der er fuldstændig surrealistisk åndssvagt. Yes. Yes. Det er lige, hvad Poxy har hun har. Yep. Så, men at vi er ikke alene herinde. Jeg har så set forsøgt at lave det lidt sammen med nogle andre. Vi kommer blandt andet til at være sammen med Chase Rano herinde. Han er død. Han er død. Han tror, han kan flyve, tydeligvis. Så, men Chase Rano kommer herinde, og Greedy Jeep kommer herinde. Og så kommer der nogle andre herinde på et tidspunkt, som jeg lidt håber, jeg kan få til at lave noget med på et tidspunkt. Så, men basically, alt i alt, så kommer vi i hvert fald ikke til at være alene. Og jeg tror også snart, vi skal flytte os. Yeah, jeg kan se et eller andet. Det er jo ikke rasset. Yeah. Den ser bare lige ud. Men basically, så har vi Bionic Dinos herinde også. Så, så der er alt herinde. Alt er herinde. Og jeg tænker så bare, at vi skal ud, og så efter vi kan finde et lille sted at have en base, Foxy. I ved hvad, jeg vil faktisk meget gerne med. Det ved du må ikke efterlade mig. Det kunne jeg også godt finde på. Ja, det kunne du i hvert fald. Det er slet ikke i tvivl om. Som altid, så er der lavet en modpack til serveren her. Og jeg har valgt at gøre det lidt anderledes i år. Eller ikke i år, men den her gang, sådan set. Og det er, at hvis I gerne vil finde modpacken og spille på den, så skal I join min Discord. Der er et link til den nede i beskrivelsen. Så skal vi udopstege en modpack. Jeg ved ikke, hvordan Foxy har meldt, jeg gør det. Men han har i hvert fald link. Det er også et link dernede, ja. Så, men lad os se efter, om vi kan få bygget en lille bitte base. Og vi skal helst gerne bygge noget andet end en træ. Wood of Hatch. Ja, jamen, det er næsten også længere, end jeg nogensinde er kommet, så jo. Ja, fordi du har aldrig bygget noget i... Ja. Jeg har måske rørt sten, men det er så også det. Mhm, ja. Ja. Okay. Ja. En rigtig god ting at lære, det er Personal Grave og Upgrade Station. Kan jeg anbefale? Nå ja, vi skal opgradere alt muligt. Jeg har 3 point. Okay. Jeg skal være god til at løbe væk. Jeg skal have noget liv. Okay, sådan her. Wow, okay, der er mange ting, jeg kan bruge point på. Yes. Var der noget, du anbefalede? Basically alt hvad der hedder level up count. Der var personal grave der.
Personal Grave, ja, selvfølgelig. Og den, der hedder... Upgrade Station. Upgrade Station. Se. Jeg søger på den. Upgrade Station, den der. Hold op. Okay. Det er fantastisk at være tilbage, kan jeg se. Ja, garanteret. Alt er, som det plejer at være, eller noget som helst. Så. FMK Station. Healing Stew, simpelthen. Hold da. Nå, der er der en masse ting, der ikke koster point. Dem med 0. Okay, så kan jeg jo lige så godt tage dem. Det kan du lige så godt lære, ja. Alrighty. Det vil jeg gøre. Ja, det var fantastisk. Der er en pistol. Hold op, den er jeg interesseret i. Det kan jeg godt lide. Det kommer tryk. Kan vi godt lave sådan en? Jeg vil rigtig gerne have en. Som du tror, man... Den kommer altså, da lige ned fra træerne, gør den ikke? Altså, hvis du tror, en pistol den hjælper dig, så... ja, det er måske lidt... Ja, nu sidder hele din seerbase og griner af mig. Ja. Det gør de. Men jeg tror ikke, de griner så meget med af dig. Jeg tror mere, de griner med dig, måske. Okay. Ja, okay. Det håber vi. Så. Det håber vi. Ja. Ved hvad? Så. Ej, det bliver forfærdeligt, det her. Det bliver mega godt, det her. Se, hvis du ikke kommer her. Ja, hvor? Vent. Hvor? Hvor fulgte du med? Gik du opad? Du gik opad. Ja, det gjorde du så. Jeg gik der opad. Du er lige derovre. Okay, fantastisk. Hello. Hvilket var en fantastisk ting. Der er en grøn dims derovre. Yep. Den ser giftig ud. Lad mig bare gå i nærheden af den. Der kommer grønne bobler. Jeg kan ikke lide det. Hvorfor kan jeg ikke samle nogle af de her sten op? Det var da irriterende. Det har jeg også prøvet på. Så, Og pas på stikunden, det er sådan en alfa ting. Den er der. Yes, easy. Mhm. Altså, jeg kunne godt tage den, men... Ja, det ved jeg nok godt. Ja. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Altså... Jeg skal selvfølgelig også lige craft nogle ting. Det har jeg selvfølgelig også glemt. Jo. Bum bum. En pickaxe. Skal vi ned og mine diamonds? Eller er det ikke det, man gør? Nå, det er ikke rigtig diamonds, vi gør egentlig jo, men Er der egentlig diamanter med? Altså, vi har krystal. Der er krystaller? Så... Ja, okay, fint. Og min lille slanke arm. Du ser simpelthen så dum ud, du gør. Ja, de fleste vil kalde det et selvportræt. Og jeg blamer dem ikke. Ja, det vil de. Det vil de. Og der er naturligvis til dem af jer, der kender Foxy fra min kanal. Der er naturligvis et link ned i beskrivelsen til hans kanal. Cirk, jeg mistede dig. Ja, det ved jeg. du må ikke have tilladet mig. Det var fordi jeg gik. Nå, ja. Og hvilken vej gik? Du er dernede. Jeg så dig. Jeg så dig din lille. Du har aldrig nogensinde nogen over grunden. Nej. Bionic Mercury Vial. Spændende. Alright. En trangbowl er simpelthen. Det var da noget af det mest spændende, jeg længe har oplevet. Altså, det er jo 100 år siden, og sådan en eftermiddag siden, at jeg har spillet Ark. Så, Så hvis du sidder derude og tænker, okay, så jeg kan have tæmmet en giga i næste episode, så er det nok ikke helt, hvad du kommer til at opleve. Lidt skuffet. Og måske, lad os se, hvad der sker. Det kommer an på, hvordan den her start her, den går. Så... Kommer an på, hvor meget tid jeg bruger på at distrahere ham. Min busk. Ej. Jo. Så tager jeg den her. Jeg skal bruge narkobær. Ja, pommeren, det skal jeg. Narkobær. Fordi jeg skal have sådan der... Det bedøver dem, eller hvad? Ja, altså det er jo det, du bruger hjælper til at lave... Hjælper med at bedøve. Det er det, du bruger til at lave narkotics, ved jeg. Ja, det ved jeg, hvad jeg er. Uh-huh. Okay, Stego, du holder dig med, ikke? Nu er du altså væk igen. Jeg hader det. Jeg står på en sten. Det gør jeg også. Det er en karno.
Uhuh. Bag dig. Nå, du kamuflerer dig altså godt. Du er så dum. Jamen ja. Alright. Will heal your creature for 5% health. Det kan jeg godt. Fedt, mand. Fedt. Det er lige, hvad vi vil have. Lad os lave 10 af dem her, bare for at komme i gang med nogle levels. Det er jeg stor fan af, det her. Så har jeg trukket i tøjet. Du har simpelthen trukket i arbejdstøjet. Ja, ja. Fantastisk. Jeg har også et spyd. For jeg stoler ikke på noget. Ej, så er der ikke noget, der ændrer sig. Nej. Hvad siger du? Hæ? Jeg sagde ikke noget. Wow, okay, må man ikke slippe. Har man uendelig? What? Hvad er det, du laver? Jeg lavede en af dem. Jeg så, der var to. Christ, vi skal højt op i level, for vi er... Nå, spændende. Vi spawner sådan rimelig trælsted, sådan rimelig. Er vi det? Det er vi. Bro, jeg er ikke død endnu, det er faktisk næsten rekord. Næsten. Hvad giver den her train, den der? Wind up and throw, knocks out, and is reusable. Only up to elemental tier. Nice! Min grafik er alt for lav til det her. Hvad er det dernede? Mm-hmm. Jeg kunne høre noget bevæge sig. Nej, okay. Ligegyldigt. Okay. Jeg kan ikke lide, at vi står stille her. Hvorfor skal du ikke det? Står jeg og står crafter for... Ja. Hvad putter du dine points i? Bare lige sådan for... To gange liv og stamina og bevægelseshastighed, tror jeg. Mm-hmm. Yes. Så du har simpelthen valgt at putte det i liv? Ja. Yeah. Okay. Men det kan jeg godt høre på det hele, at jeg bliver one-shotted alligevel. Det sagde jeg ikke. Nå, men, okay. Det kunne godt være tæt på, måske. Altså, min strategi, det er at løbe. Ja? Det er også det, jeg er bedst til i virkeligheden. Du skal ikke... Au! Hvad var det der? Det er Ebola. Skal jeg også lave sådan en? Så skal man bruge læder, hvis man skal have uendelig. Okay. Det er lidt noget skidt det her. Kiggede du ned mod den der røde ilddims? Ja, det gjorde jeg. Ja, det var den, jeg prøvede at kigge, hvad det var, men jeg kunne ikke rigtig se det. Det er en Ravager. Okay, den lyder allerede meget spændende. Den er super nice. Det er sådan en dingofluff. En dingofluff? Yes. Og det kan vi godt lide. Ja, ikke? Jamen, skal jeg så ikke gå ned og sige hej til den? Det tror jeg ikke, du skal. Altså, det kunne du selvfølgelig godt, så kunne du se, hvad level den er i, men jeg tror ikke, du overlever det. Altså, en dingo, den er jo også aggressiv. Det er den da. Det er den. Med hvad? Og vi har en Karno her. Den vil jeg så se lige på, så vi ikke kan... En af hvad? En Karno. Den flyvende dims? Nej. Nej, den der. Ja. Er det selveste cirk DK dinosauren det der? Nej. Den er da meget sød. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide det. Okay, vi kan ikke bruge en bola på den. Løb! Løb. Det er jo godt, jeg satte point ind i at løbe. Det er faktisk god til. Ja, det kan jeg se. Ja. Den er stadig efter os. Ja. So I noticed. Ja. Yeah. Lige der. Nope! Det er da meget underholdende. Mindre den vender sig mod mig. Den vender sig mod mig! Jeg løber. Løbe. Åh nej. Der er langt ned. Hvordan tog jeg ikke fall damage? Okay, fint. Løbe. Der er græs, jeg kan ikke se en skid. Nej, der var også langt ned. Au, never mind.
Jeg løber. Jeg bliver ved med at løbe. Det er det. Jeg bliver æs! Ja! Jeg bliver æs! Jeg overlevede. Ja, det gør jeg ikke. Jo. Nej, gå væk med dig. Gå væk. Slem med Karno. Okay. Der løber den så. Den havde glemt. Åh, nu æder den bare alt muligt andet nu. Okay. Jamen, det var jo meget dumt. Alright. Okay, jeg spiser. Men overlevede du? Ja. Alright. Hvor du henne i? Prøv at jeg crafter lige sådan en spyd her. Vi er begge to nede langs vandet, er vi ikke? Jo. Okay. Det er vi. Nu er den kraftæbe sur igen. Hvor er den hen? På stien. Stien? Yes. Hvad for en sti? Jeg ved det ikke. Ah, jeg kommer tilbage. Den fik øje på noget andet. Jeg står sammen med den der orange lange hals igen. Ja. Der er et eller andet, der brænder. Der er et eller andet, der brænder. What? Nej. Det er en allosaurus. Gå væk, Okay. Okay. Prøv. Cirk, det her, det var dumt. Det er meget godt, det her. Ja. Content, det er det. Det er mega godt content. Men okay, jeg skulle ikke gå i nærheden af stegosauruser. Ikke den der stego i hvert fald. Heller ikke den, jeg kigger på her. Hvor er du hen? Jeg ved det ikke. Jeg er nede ved vandet. Altså, jeg er gået op igen nu. Okay, jeg kan nok godt finde sådan cirka op, hvor vi var før, hvis det er det. Ja, så langt går jeg ikke om. Okay. Nope. Jeg tror bare, jeg bygger jeg mig en lille bane. Jeg fandt da nogle items, what? Ja, det må jeg bare, jeg bygger mig en lille base her. Sådan. Jamen, jeg løber sådan cirka... Sådan... Halvt op til der, hvor vi var. Christ. Men kunne du se den orange langhals? Ja, den, jeg er on over den orange langhals. Det er, jeg har fundet din base. Halløj. Halløj. Jeg fandt et rygsæk med alt muligt. Der var en alfa metaløkse og metalspyd, immortal. Okay. Og eternal carbon poison arrow og dinobod og eternal poison dart. Og en prime pelshue. Ja. Den tager jeg på. Nu får den nok alt for varmt, skal du se, men er færdig nok. Jamen, han har lige brokket sig over, at han fryser helt vildt, så... Og det forstår jeg ikke, for jeg har lige været ude at løbe. Jamen, jeg tænker, øksten og spydet, det er vel en opgradering. Spydet? Hvad siger, hvad for et spyd? Er det sådan en trang-ting, eller det er... Hvad stod der, den hed? Den hed Immortal Metal Spyd. Det er bare til skade med, så. Det er vel stadigvæk en bedre end en... Jo, men vi skal jo tænde noget, dude. Vi skal jo ikke... Jeg føler mig tryg, når jeg har sådan en metalspyd her. Ja, okay. Jeg har også sådan en her. Og det er meget længere, end hvad jeg nogensinde har nået. gud, mand. Nå, Ja. Ja, lad os se på at se her. Men nu løber vi ikke fra noget, så det er da altid noget. Okay. Jeg tænker i hvert fald, at vi lige får bygget noget op her, og så kan vi hive folk tilbage, når vi sådan fået et eller andet bare sådan nogenlunde op køre, eller der sker et eller andet spændende. Maybe, yes. Skal vi ikke det? Jeg tænker, det bliver lige... alt for langt, det her. Jeg tænker i hvert fald lige at lære nogle ting her. Hov, jeg skal huske så... lære de her S+ ting. Men Jamen, vi ses på den anden side, mand. Ja, præcis, mand. Jamen, velkommen tilbage, guys and girls. Der skete en lille smule.
Der er sket en lille smule med basen. Men Foxy, jeg synes ikke, du har sat sten hele vejen ned. Nej, det er fundament. Ja, hvorfor har du ikke sat det? Altså? Jamen, det er også for dårligt. Det gør jeg. Gør jeg et eller andet tidspunkt. Men I sidder nok her, så tænker jeg, hvad fanden, I har sgu da til med noget. Ja, vi fandt over sådan en lille Anki her. I den er meget sød. Nogen og 80, tror jeg, den var. Men kan jeg stjæle? Ses. Never mind. Den er mega hurtig. No. Og til dem af jer, der sidder og kigger i mit inventory, så kan I se, at jeg har samlet en masse spændende ting, og I tænker, hvordan fanden har du forfattet det, siger jeg? Altså, det spørger jeg også om. Det er sgu da et godt spørgsmål. Så det, jeg gør, det er, at jeg tager vores lille Anki her, og tager sådan set op, og så farmer jeg løs her. Så går han bare mange. Med halen lige frem også. Hold da op. Ja, jeg kan også bare højreklik i stedet for. Lad os se, jeg skal godt ikke. Jesus, så får jeg alt muligt stof. Jeg får element ore, jeg får element dust, jeg får cementing paste, jeg får... Ja, det ved Blå Ildkat ikke, hvad. Nej, men det finder Blå Ildkat ud af, når han skal bruge det i hvert fald. Åh ja, det glæder han sig til. Det gør han nemlig. Ja. Så jo, men lad os lige se her, fordi weight er sådan set en stor del af issue med den her. Ja, vi ikke har nok vægt. Blue gems og red gems og sådan noget skaffer vi med den her også. Det er super super smart. Lad os se her. Så jo, så vi har sådan en lille fin base, og vi har en alpha stego, der ligner det. Ja, den listede tæt på det. Den skal vi holde os væk fra, eller hvad? Den skal nok smadre vores base bare roligt. Jamen, jeg glæder mig. Det er også roligt, ja. Den kommer også tættere og tættere på. Det bliver super godt, kan jeg tro. Jeg har bare ikke brugt så lang tid på sten, til at den skal komme og smadre. Og jo, du har sgu det. Den lister væk igen, det er godt. Den så mig, og den var bange. Den tænkte, nej. Det havde jeg også gjort. En spinkel en her, det er simpelthen urealistisk spinkel. Hvis vi så skal lave noget Trank Spear. FMK, der må vi gerne have noget Trank. Vi er simpelthen ude i, at vi skal have lavet noget. Så skal jeg lave noget Potence. Så skal vi have lavet. Iconix. Det vil sige, at vi skal ud og have fat i noget kød. Det bliver lidt noget bøvl, sådan set. Så lad os se efter, om jeg kan finde noget kød. Men vi fandt en Ravager tidligere også. Det gjorde vi. Bestemt. Jeg er bange. Den lille, sød Alpha Ravager, simpelthen. Den var lidt sød. Men så viste den tænder, så bliver jeg bange. Hvad skete der lige der? Det så næste ud. Det er mig, der det er mig, der laver ting, hvis det er det. Den der Stego, den døde lige. Åh, det var Ravageon. Okay. Den er... hjælp. Jeg sad fast op på toppen. Nej. Okay. Hvad? Nå, Stegosaurus, hvor fanden kom den fra? Primal Tech Stego, shit. Okay, så hvor, skal vi respawn ved sengen, eller hvordan? Nå, det har vi. Ja, vi spawner ved sengen. Jeg tror lige, at vi laver en personal grave. Kan vi gøre det? Nå, det kunne jeg ikke. Kan jeg i hvert fald. Jeg kunne ikke spawn der. Nå, men jeg kan se øen der. Åh, der er langt hen til dig. Jamen, ved jeg hvad? Jeg løber bare en lille tur her. Så, lad os se her. Jesus Christ, alle de her skins her. Jeg fandt Jay Serrano, han har været død minimum 2 gange. Jeg kan se hans lig. Vi beklager, Jay. I'm sorry, Jay. Der er en alfa ankylosaurus æg. Ja, jeg løber.
Lad mig tage den i hvert fald. Ej, jeg tager den ikke. Jeg skal ikke pisse nogen af. Boom. Og hvad var det der? Jeg skal sgu ud og svømme her. Så? Jeg er på Jays ø. Jeg vil faktisk gerne hjem. Åh, der er langt hjem. Okay, så... Vil blå ildkat klare den? Få svaret. Vi laver en meat spoiler, kan vi det? Blå ildkat skal ned og svømme, han hader det. Blå ildkat hader det. Aha! Ja. Spoiler. Ja, tak. Dejland, der sprang i luften. Mm, det gør de tit her. Hvad sprang i luften? Det er der mange ting, der gør. Åh, nu brænder det. Jeg skal bare væk herfra. Jeg vil ikke mere. Prøv, okay. Din seerbase må love mig. De kommer forbi og hjælper mig. Fordi jeg er bange. Er du bange, Foxy? Ja. Hvorfor er du bange, simpelthen? Fordi alting prøver at dræbe mig. Og jeg er faktisk kommet... Jeg er faktisk kommet relativt langt der, uden at støde ind i noget som helst, udover at der var noget, der sprang i luften, og jeg skulle svømme, og jeg skulle alt muligt andet. Ja. Men jeg er snart hjemme. Det lyder sgu da godt. Hvad skal jeg se her? Fungerer de ikke også som kaks? Det tror jeg sgu, de gør. Har jeg fundet dit lige? Nej, hvad fanden er det her? Det er bare en masse cosmetics. Ja. Det er super godt det her. Det står vi her og står og laver narkotik, sikkert vi. Bum. Så skal vi også snart have lavet noget armor, simpelthen. Bum. Der er en eller anden grøn beacon, jeg tror faktisk, den er lige ud foran vores hus. Der er endnu et rød æg. Mhm. Du er kold. Nå, det er bare beacon til mit stof, okay. Men jeg sad fast heroppe på toppen, så jeg kunne ikke løbe væk. Gud. Overfør alting. Ja, tak. Alright. Og så kan vi tage alt vores rustning på igen. Så langt, så godt. Fantastisk. Jamen, jeg lever. Okay. Hvad er det der? Hvorfor har du... Det er en meat spoiler. Der er en fugl. Mhm. Jeg er fuldstændig artig. Der er en birdie nam nam. Det er der. Ja. Åben inden. Nå, du døde indenfor, eller hvad? Ah, nej. Ej, jeg droppede bare noget af mit stof. Okay. Jamen, Sirik, hvad laver du af spændende ting at sige? Jamen, jeg er ved at sifte, om vi ikke kan få craftet til en masse narkotics her. Det er vi sådan set ved at have gjort. Og hvad gør det? Fordi vi skal have lavet en masse forskellige trang-stuff. Trang til at tænde ting. Og tinterberry seed. Okay. Tinterberry seed og narcoberry seed. Der. Og... Bum. Er det ikke ufattelig heldigt, at vi ikke bliver totalt destrueret? Af hvad? Af den der Ravenger der? Kunne den ikke have nakket dig og din dino og alt muligt andet? Det kunne den sikkert. Det gjorde den da heldigvis ikke. Nej. Hvor den så mig... er henne nu, det? Jeg ved jeg mig. Ikke. Foxy, hvordan synes du selv, det går med det her gulv her? Jamen, prøv... Du skal gå op omrøren til. Jeg mangler lige det ene sted der. Mhm. Jeg skulle bare lige op... Jeg mangler to steder der. Okay, måske tre. Fuld af gode undskyldninger. Prøv, jeg løb tør for sten, og jeg skulle løbe væk fra en Ravenger, og... Amen. Uh-huh. Folk, han stoler ikke på mig. Klagesang er der nok af, Ja. Han stoler aldrig på mig. Nej. Gør det aldrig nogensinde godt nok. Hvad? Har du ikke sådan en? Hvad er det der?
Nej, jeg kan ikke droppe den. Ja, hvad? Det ved jeg ikke. What kind of BS is that? Nå? Jo. Nu river vi lige gulvene om her. Ja, det kan jeg se. Med jord og hele skidtet. Ja. Jeg har løbet tør igen. Hvad har jeg løbet tør for? Det er selvfølgelig sten. Selvfølgelig er det sten. Ved hvad? Jeg skrider bare igen, og så har du garanteret en giga T-Rex eller et eller andet. Nej. Lige før da havde du da en robot AI-dims, der kunne snakke til dig. Ja, men jeg forsøgte jo at give dig den, men det ville du ikke have. Jamen jeg ville faktisk meget gerne have. Nej, det ville du tydeligvis ikke. Jamen det ville jeg faktisk rigtig gerne. Nå. Det var bare sikkert. Hvordan tager jeg ikke fall damage? Jeg ved det ikke, men jeg er glad. Nå. Jeg skal lige crafte det her. Christ, det går langsomt. Så så hold. Lige om lidt, mans. Når Poxianne får lavet det her guld her. Jamen, så ses vi om 30 minutter. Og velkommen tilbage, guys and girls. Okay. Nej, ikke igen. Hallo, du misset. Taber. Velkommen tilbage, folkens. Jeg har været bedøvet mange gange. Og det er faktisk ikke særlig sjovt. Nej, jeg vil ikke. Hvad var det, du gerne ville sige? Yeah. Jamen, det er, at vi har fået lavet lidt tranks nu. Ja, det har vi. Foxy. Det er lige præcis det, vi har. Og hvad er det for noget tranks, vi har fået lavet? Det er bedøvende nogen i hvert fald. Jeg kan ikke sige specifikt, hvad det er for nogen. Kan du ikke sige det? Hvorfor skal du ikke det? De bedøver i hvert fald. Mhm. Ja, yeah. Det har jeg fundet ud flere gange. Nå. Ja. Har du det? Ja, det har jeg. Men det har seerne, ikke? Men nej, kan du ikke fortælle lidt om, hvad det er for nogle Jo, først så gør man sådan her. Oh my god. Kom så. Hvad er det for nogle tranks, vi har fået lavet? Fortæl mig det. Ja, vi har fået lavet nogle potent trank arrows. Kan jeg læse mig frem til. Ja. Og det er jo simpelthen nogen, du skyder lige der, ligesom jeg gjorde ved cirka, og så falder de om, og så, så er de jo meget nemmere at tæmme. Jeg har ikke prøvet det endnu, men det har cirka da. Nå, nej det. Ja. I skal jo bare lige vide, at han lavede sådan en rigtig ond trick på mig, mens jeg stod stille, og ikke forventede, at en makker ville skyde mig. Så gjorde han det, og så fodrede han mig simpelthen en masse af de der bær, der gør en tørstig. Så jeg skulle rende tre ture ned for at have noget at drikke. Ej, snøft. Ja, det er, se hvordan han behandler mig. Det er simpelthen ikke i orden. Men tror du ikke, det var det, hvordan han engang siger? Jo, det tænker jeg da. Sådan set, så kan det være, at jeg skal finde nogle bukser ind. Du skal vist til at få nogle bukser på, ja. Altså, jeg har da altid haft dem på. Ja, det har jeg bemærket. Så, men spørgsmålet er bare, hvad fanden er for nogle bukser? Nej! Det kan være, jeg bare skulle tage det ind i stedet for. For helvede. Nej, ikke de der bær igen. Jeg glem det. Så, men uanset hvad, guys and girls, hvis I rigtig, rigtig godt kunne lide den her episode her, så kan I vise det mig. Det er super, super nemt. Ligesom I kan på Foxys video, naturligvis. Vi har smidt det største like, hvis I har medfølelse. Præcis. Ja. Hvis Sirk han er lidt af en douchebag, altså hashtag Sirk er en douchebag, vi kender den allerede, jamen så smid et kæmpe, stor fedt like, så kan vi også se, at I gerne vil se mere ark. Korrekt. Og hvis I i forvejen ikke har subscribet, så må I rigtig gerne gøre det. Det vil hjælpe os sindssygt meget. Yep. Sindssygt meget. Join også gerne vores Discord-server. Der er også link i beskrivelsen.
Lige præcis. Så kan man komme ind og snakke. Især hvis I gerne vil vide, hvad for en modpack, der vi spiller med. Især hvis I gerne vil vide modpacken. Ja, så kan I jo spille selv, i hvert fald. Ja, lige præcis. Så indtil da, så ses vi. Og Foxy, han tager sig en lur imens. Ja, jeg tager mig en lille lur, ja. Det kan jeg godt mærke. Peace out, man. Peace out, man.